kommende regering, og det er, hvor udenrigsminister Line Espersen mener, at hun i går blev chikaneret af Socialdemokraternes ungdomsorganisation DSU. Ministeren kalder det, hun mener er chikane, for et nyt lavpunkt i valgkampen fra DSU's side. På sin Facebook-profil skriver hun: "Under falsk dække jeg ville hjælpe min kampagne, møder en flok DSU'er op på gågaden og sviner mig til med banner, brochurer og megafon. Så fysisk pågående, at vi ikke kunne føre valgkamp, og derfor måtte flytte kampagne til et nyt sted." Formanden for DSU, Frederikshavn, afviser, at man har chikaneret Line Espersen. Jeg vil ikke kalde det chikane. Jeg vil mere kalde det, at vi oplyser borgerne om, at vi ikke ønsker en regering, hvor Line Espersen hun er med. Og selvfølgelig gerne en ny rød dagsen. Men også det der med, at Line Espersen på sin Facebook-profil skriver under falsk dække af, at ville hjælpe min kampagne, var I sådan klædt ud og lignede nogen, der var klar til at hjælpe Line Espersen for derefter at gøre noget modsat? Nej, det der simpelthen sker, det er, at vi er lidt lusket, og jeg ringer til Line Espersens kampagnemedarbejder og fortæller godt nok mit navn, at jeg hedder Kim Larsen og kommer fra Frederikshavn, og jeg siger, at vi er nogle unge konservative, der kan hjælpe. Og jeg mener, når jeg siger mit navn, så har de frit lov til at gå ind og finde ud af, hvem jeg er. Så på den måde synes jeg ikke, det er under falsk dæk. Så kan man så derefter begynde at diskutere, hvornår man er konservativ. Hvis nu jeg for eksempel mener, konservativer, at det skal man ikke bruge, fordi at det er imod en eller anden bibelsk holdning, jamen så er jeg da konservativ på det punkt. Men du giver dig altså ud for at være en konservativ, men er DSU, og synes du, det er fair valgkamp? Om det, undskyld en gang til. Jeg siger, du giver dig ud for at være konservativ, men er jo DSU, og synes du, det er fair valgkamp? Nej, det kan man altid diskutere. Jeg vil godt give Lenes kampagne altså ret i, at det er en lusket måde. Men jeg tror ikke, Lene hun ville have oplyst, hvis vi havde sagt, at vi kom fra DSU. Altså, jeg kan godt se det, men i krig og kærlighed gælder alle knæb.